har koordineret, hvad det er, der skulle finde sted i forhold til projektet. Og jeg har også været med i undervisningen, altså observeret en del undervisning, haft samtaler med de lærere, der har været i forhold til undervisningen, sparet med dem omkring og vejledt i forhold til det. Og vi har også lavet oplæg for hele lærergruppen her på skolen i forhold til konsolidering og selvregulering osv. Der er en ny folkeskolereform, hvor et af de øverste mål det er, jamen flere skal lære mere. Og man kan sige, hvis de skal det, så er vi nødt til at finde ud af, hvordan kan vi så gøre det, sådan at flere de lærer mere. Og det er blandt andet det her med, at hvis børn lige bliver bedre til at se kritisk på eget arbejde og se på den formative vurdering, altså hvordan kan jeg fremadrettet gøre det her bedre, så bliver de meget dygtigere. Det vi har gjort, når vi har vejledt læreren, det er, at vi har inden undervisningen har vi haft en lille snak om, hvad er det, vi skal ind og være med til i undervisningen. Og så har vi observeret i undervisningen, simpelthen været med og været en slags hjælpelærer, gået rundt og vejledt børnene også og kigget på dem. Forstår du, hvad hun siger, når hun siger sådan din lærer? Det hun beder dig om, ved du, hvad hun mener osv. Så på den måde har vi samlet os en masse information om det, der foregår. Den her gensidighed, de har fået noget fra os, fordi de har fået noget vejledning og sparring. Men vi har også fået en masse informationer og en masse observationer med os herfra, som vi kan bruge fremadrettet. Vi har en central rolle i at sørge for at sætte det på dagsordenen. Vi har en opgave i forhold til at bringe vores læringsvejleder. Vi har uddannet læringsvejleder, som skal sikre, at det her det er fortsat noget, der sker ude rundt omkring i teamsene og rundt omkring i klasselokalerne. Men det giver, og at en hel skole får lov til at være med i sådan et projekt, det giver bare et fagligt løft på en anden måde. Det giver et fælles sprog. Og så er der ingen tvivl om, at det her forløb, der har været koblet så meget mellem teori og så praksis, altså det, at man har været ude at få støtte og vejledning ude i undervisning, det har givet rigtig, rigtig meget at samarbejde med UCN på den måde. Vi har nogle elever, som er engagerede og som gerne vil snakke, og derfor har det været en naturlig proces. Den har været anderledes, fordi at der skal bygges nogle processer op, som eleverne de skal kende, før man sådan for alvor kan komme i dybden med selvvurdering og refleksion. Jeg synes, deres sprog er blevet væsentligt bedre i vores undervisning. De er lidt mere nuanceret i den undervisning, vi har. De er mere deltagende, og de er også blevet stærkere til at vurdere deres egen læring. Det vi tager fat på, det er jo at forsøge at indfri reformens målsætning om, at der er flere, der skal lære mere. Der er rigtig mange, der har brug for at få en forklaring 2 og 3 gange, og nogle gange fra kammerater, fordi der tør man faktisk at spørge til fejl. Det er den proces, vi forsøger at institutionalisere noget mere, så vi får den energi frigjort, som gør, at faktisk de får lært noget mere. Og det viser sig, at de kan lære meget mere, end deres mor tror, og de kan lære meget mere, end de selv tror. Men det man kan se, det er, at der er en tæt sammenhæng mellem det at få lært noget. Når man kan se, at man bliver dygtigere, så trives man også. Men vi starter i virkeligheden med at tage vores egen medicin, så vi er i gang med at implementere det her på vores egen professionsuddannelse. På samme måde, som vi forsøger at gøre det også eksternt.